Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag står Mon derhen, og så svarer han nogle spørgsmål. Så skal du svare på spørgsmål. Jeg stiller spørgsmål. Jeg svarer på spørgsmålene, og så stiller Morten spørgsmålene. Det var sådan en normal lortevideo. Hvad er det grimmeste ved Morten? Det grimmeste ved Morten er, at han er grim. Hvad er det bedste ved YouTube? Det bedste ved YouTube er, at man filmer det, og så skal man gøre sig rigtig umage på at sige det. Og sidde helt stille. Det elsker jeg. Hvad er det mest irriterende ved Morten? Er der ikke noget irriterende ved Morten? Nå jo, det irriterende ved Morten er, at han er flyttet hjemmefra. Er det irriterende? Ja, fordi han giver mig altid slik. Det gør han ikke mere. Det gør jeg da, nej. Det tæller ikke, når jeg nakker det, Morten. Hvordan samler man en hundelort op? Man tager hånden ned i posen, og så tager man lorten, men den får jeg grøret rigtigt. Den er bare ned i posen, og så gør jeg sådan her. Fordi så er lorten dernede, og så min finger herovre, og holder posen. Hvad er det bedste, du ved i verden? Det bedste, jeg ved i verden, det er at lave videoer og æde mega meget slik. Hvad er din livret? Min livret. Den er... jeg har ikke nogen. Hvordan har du det med, at Morten er flyttet hjemmefra? Jeg har det ikke særlig godt. Det er jo ham, der giver mig kroner og slik og... Er det kun derfor, det er irriterende, at jeg flytter hjemmefra? Nej, det er også fordi, at vi kan ikke lave videoer så meget mere. Det gør vi da. Vi laver da mange videoer. Jamen, det kan vi ikke så meget mere. Vi gør vores bedste, ikke? Ja. Yeah. Bliver du genkendt på gaden? Ja, rigtig mange gange. Jeg bliver genkendt ind i Koldings Store Center, og jeg bliver også genkendt hen i København rigtig mange gange. Det er bare sindssygt fedt. Nu kommer ham onkel igen. Jeg holder. Ej, onkel, det var pinligt, det der, du sagde. Film ham. Vi skal ikke filme mig. Hvad er dit store idol? Hvad betyder idol? Det betyder en person, du ser op til. Hvad betyder det? Hvem er du fan af? Jeg er fan af mine fans. Altså, jeg er glad for mine fans. Men, ja, okay. Nej, men hvem er du fan af? Er der sådan en person som Justin Bieber, eller? Jeg er fan af Christoffer hun hedder. Kan du huske, hvad dit idol hedder? Nej. Har du ændret dig, siden at du er blevet en populær YouTuber? Ja, jeg er blevet rigtig... Nej, det er jeg faktisk ikke. Det er jeg faktisk ikke. Det er bare helt normalt, som jeg plejer. Nå, det var så den video. Jeg håber, I kan smide et rigtig godt like. Og trykke noget på et eller andet knap. Husk også at følge Morten. Ja da, shoutout. Tak, Naja. Han er også rigtig god YouTuber, men jeg er bedre. Okay. Kan I have det rigtig godt? Mine.